med 2 minutters stilhed. Men denne stilhed må aldrig ende med, at vi tier. Jeg kom til Danmark, da jeg var 3 år gammel. Da jeg kom til Danmark, der fik jeg en gave. Jeg fik rettigheder. Jeg fik lov til at ytre mig. Jeg fik kunstnerisk ytringsfrihed. Jeg fik forsamlingsfrihed. Frihed til at tale, når jeg var utilfreds med noget. Jeg har desværre ikke benyttet mig af disse rettigheder ret ofte. Men det vil jeg ændre på i dag. For i dag vil jeg tale fra hjertet. De rettigheder, vi har fået alle sammen. De rettigheder, der gør, at vi kan stå sammen her i dag. Danskere, iranere, alle nationaliteter. Det er de rettigheder, som vi har fået, og som de unge, gamle og børnene i Iran kæmper for. De kræver deres fundamentale menneskerettigheder, som burde være medfødte for enhver. I går, der sad vi og forberedt den her demonstration. Vi havde travlt, vi var stressede, men vi vidste, hvorfor vi gjorde det. Lige pludselig fik vi et opkald fra Iran. En af mine kære kolleger, der har været med til at arrangere den demonstration, fik et opkald fra Iran, at en af hans bekendte var blevet skudt og dræbt. For nogle vil det betyde, at man giver op. For andre vil det sænke farten. Men jeg mener, og jeg tror på, at vi er nødt til at skynde os lidt. Vi er nødt til at blive hurtigere. Vi er nødt til at blive ved. Vi er nødt til at lave flere af de her demonstrationer. Vi er nødt til at tale og råbe højere. Vi er nødt til at blive ved. Og tro ikke, at det her er nyttesløst. Vi bliver hørt nede i Iran. Ja, vi bliver endda hørt i Kina. Den kinesiske regering vil ikke vise eller vil ikke rapportere om demonstrationerne i Iran, fordi de er bange for, at det skal smitte. Det skal smitte! En hver form for sympati for demonstranterne er blevet fremlagt som vestlig propaganda, terrorisme. Den iranske de 6 iranske landsholdsspillere bare et grønt bånd under en landskamp. De er nu blevet smidt ud af landsholdet. De er blevet bortvist, fordi at de støtter de unge i Iran. Det er det, de gør med mennesker. De prøver at få dem til at holde kæft. Som der er blevet nævnt tidligere, holder ambassadørerne rundt omkring øje med iranere, der demonstrerer her. Jeg hedder Nimon Navipur. Jeg bor i København. Og I er velkommen til enhver tid at komme forbi til en kop te. Eller det der værre. Fordi vi holder ikke kæft længere. Vi er ikke bange længere. Det er nu, vi må vise, at demokrati reelt hersker i Vesten, i verden også. Og vi vil opnå reelt demokrati i Iran. Før det stopper vi ikke. Vi sætter farten op. Vi bliver ved. Vi bliver ved. Så det kan høre os i Nordkorea, Kina, Rusland. Selv i bjergene i Afghanistan kommer de til at høre os. Jeg vil bare sige, at vi lader os ikke skræmme længere. Natarsin!
نترسین ما همه با هم هستیم نترسین نترسین ما همه با هم هستیم نترسین نترسین ما همه با هم هستیم نترسین نترسین ما همه با هم هستیم آزادی اندیشه همیشه همیشه آزادی اندیشه همیشه همیشه آزادی اندیشه همیشه همیشه هم میهن حمایتت میکنیم هم میهن حمایتت میکنیم. Tak for ordet.